Jeg håber, I har nydt maden, vinen. Festen er ikke slut endnu, men indtil videre hinandens selskab. Og det, som betyder utrolig meget for Birgitte og jeg, det er selvfølgelig, at I er her, og vi får lov, har jeg sagt, jeg gentager mig selv, at være sammen med jer. Og tusind tak for gaverne, selvom vi ikke har åbnet dem alle sammen. Ja, det kommer hernede fra graven, det er super. Ja. Tusind tak for gaverne. Vi ikke har åbnet dem alle sammen. Sid ned og nyd det sidste, I må gerne sludre. Onkel Erik, svigerfar, han spiller lidt til. Tak skal I have.